Okay. Mit navn er Lasse, og jeg er 16 år gammel, og jeg kommer fra Frederikshavn. Mine forældre de er skilt, og det har de været i snart 12 år, så det er ikke rigtigt noget, jeg tager så her tidligt. Og de snakker rigtig fint sammen, så det er ikke noget, der betyder så meget for mig. Tilbringer du meget tid sammen med dem? Mine forældre? Ja, mest min mor, fordi det er hende, jeg har boet sammen med hele mit liv, men ikke så meget min far. Eller jo hver anden weekend, men han har jo sin kone og sine børn, og hun er sådan lidt svært at komme ind på dem. Min far, han arbejder på flådestationen i Frederikshavn, og min mor, hun har lige fået et nyt job, fordi vi flyttede ned til Randers, og hun er blevet sådan noget, jeg ved faktisk ikke engang, hvad det er, på et eller andet nyt firma, som de er i gang med at starte her og så videre. Men før i tiden arbejder hun som afdelingsleder. Er det noget, du har tænkt dig ligesom at videreføre, eller? Nej. Nej. Aldrig nogensinde. Så du har ikke samme interesse? Nej, der er nok en lidt mønsterbrud i forhold til deres, fordi de heller ikke gået på gymnasiet og ikke rigtig taget den 10. klasse og så videre. Ja, lidt i forlængelse af det. Hvad er politisk overbevisning? Stemmer den overens med dine forældre? Nej, heller ikke. Jeg er nok mere sådan rød, og de er meget borgerlige og venstre. Okay. Hvis du skal karakterisere din omgangskreds, kan du det? Hvilken slags type venner har du? Det er lidt forskelligt. Det ved jeg faktisk ikke engang, hvordan man skal karakterisere dem. Måske sådan lidt, ja, min egen type, det man kan grine med, har den samme humor. Okay. Hvad med din musiksmag? Min musiksmag, den er også meget forskellig i forhold til, jeg kan godt lide dem lidt mere stille i forhold til sådan noget rock og så videre. Okay. Sociale medier? Ja. Altså Facebook og sådan. Ja. Primært Facebook og ikke så meget Instagram. Det jeg har kun Facebook. Okay, hvor ofte deler du så opdateringer? Jeg deler ikke så meget. Jeg er sådan lidt mere passiv, og så venter til, at der er nogen, der deler noget af mig. Jeg gider ikke at dele noget. Okay, så det er ikke fordi, du ligesom vil vise over for? Nej, det er sådan meget. Det er faktisk lidt sjældent, jeg deler noget. Okay. Hvor mange venner har du på Facebook? Venner? Ja. Det ved jeg faktisk ikke engang. 400-500 eller sådan noget, tror jeg. Ja. Okay. Fremtidsplanen. Hvorfor har du valgt at gå på gymnasiet? Jeg har valgt på at gå på gymnasiet, fordi jeg gerne ville være lidt en mønsterbryder. Jeg kan godt lide at gå i skole. Og jeg er måske ikke så god sådan med mine hænder, hvis man kan kalde det. Det er ligesom min far måske er med hans computer, og min storebror. Ikke jeg tror sådan lidt en mønsterbryder der. Jeg er lidt mere det boglige. Ja, okay. Og hvad vil du så bruge gymnasiet til? Altså har du gjort overvejelser om jeg gad godt at være på universitetet. Jeg gad godt at læse. Jeg har altid godt interesseret mig for dyr og sådan noget. Hvad er det praktik og sådan noget. Og det er ikke lige, hvad man tror. Men jeg elsker virkelig dyr. Og så jeg gad virkelig godt at være dyrlæge. Men det er en meget høj uddannelse, så det er sådan lidt... Ja. Så det er meget atypisk i forhold til dine forældre? Ja. Okay. Dine værdier, hvad er det gode liv ligesom for dig? Altså, har du nogle ting, du går mere op i end andre? Det ved jeg nu ikke. Altså sådan, hvad mener du? Går du meget op i at leve sundt og dyrke motion? Leve sundt? Altså, hvad er det? Jeg tænker ikke så meget over sådan, at jeg lever sundt og så videre. Altså, jeg spiser sådan lidt hist og pis, hvis man kan kalde det. Altså, hvad der er. Okay. Så der er ikke en bestemt livsstil, du ligesom har valgt? Det har jeg faktisk valgt meget fra. En gang der gik jeg meget op i, hvad jeg spiste og sådan med økologi, og det har jeg sådan valgt meget fra. Og jeg gik meget til sport en gang, hvor jeg spillede badminton 3 gange om ugen, og gik til det 4 år, men så begyndte 9. klasse at komme, og så tænkte jeg ikke så meget over det. Okay.